nu forklarede du det her med, at du ligesom kaldte en kurator, eller sådan en, med pipeudtryk, en tingfinder, at du ligesom rejser rundt og ser på kunst og sådan noget. Hvordan opstår dine sådan, idéer? Ser du et værk og så et andet værk og får lyst til at koble dem sammen, eller er det mere sådan intellektuelt idéstof? Nej, jeg ville slet ikke gide være kunstner, hvis det ikke skete helt naturligt. Altså, jeg laver simpelthen... det kommer helt naturligt, at jeg vil prøve at finde nogle etiske, eller hvad kan man kalde det, erkendelsesbilleder, eller nogle etiske tavler, som, hvor hvert billede hjælper mig til at forstå, altså ligesom vi læser Shakespeare, altså i stedet for du selv, altså du behøver ikke selv opleve de her ting, du kan faktisk gennem kunsten lave optegnelser, erkendelsesoptegnelser, så de ligesom står som billeder for os, for vores bevidsthed og vores erkendelse, så du ikke behøver lave de samme fejl. Jeg behøver ikke lave de fejl, men det behøver heller ikke være fejl. Det kan også bare være fabuleringer over, hvad er etik? Hvad er glæde? Hvad er frihed? Nogle af de dyder, fordi kunst kan også være med til at opretholde nøgler til, at vi bliver ved med at fremelske det, som etisk er godt ved mennesket. Så man kan aldrig komme uden, for mig at se, kan man aldrig komme uden om etik. Så jeg laver den her praksis, kan man sige, selvom jeg ved det eller ej, for at efterlade nogle nøgler, inden jeg dør. Altså, det er simpelthen det, der er mit legacy og mit livsmål. Hvordan opstår så sådan en værkidé hos dig? En total længsel. Og en længsel efter enten en forståelse, eller en længsel efter, nu vil jeg lave det her brandmærke, altså ligesom vi har fredstuen. Vi kan altså have lavet fredstuen. Der er mange kunstnere, der har lavet fredstuen. Man laver jo ikke en fredstue bare for at lave noget dekoration. Man laver den for ligesom at sige, nu laver jeg min egen version af at integrere fredstuen. Jeg prøver at forstå, hvad er fred? Hvordan skaber vi fred? Kan kunst være med til at skabe fred ved at vise de her nøgler og symboler? Så det er en total længsel efter selvfølgelig alle de gode ting med livet. Ikke? Også fordi du kunst kan forstærke det gode. Så hvis vi ser fredstuen, så kan den godt gå ind og ligesom sådan resonere fred i os. Ligesom hvis vi ser et smukt værk, jeg ved ikke, for mig resonerer Yves Kleins blå værker. Meget stor frihed og glæde, og, altså homo ludo, altså vi er det legende menneske. Ikke? Så de der kunstværker for mig går ind og lave resonans om det, vi godt ved. Men vi skal bare lige nogle gange have et skub på vej derhen. Og det er jo de gode ting med mennesker. Så det er en total længsel efter at enten selv at skabe dem, eller forstærke den følelse af leg, og den følelse af frihed, og den følelse af fred, som jeg allerede har i mig selv. Når du sådan, altså arbejder, er du så sådan en, der ligesom får en sådan forkromet overordnet del, som du sådan dykker ned i altså lang tid, indtil du ligesom er færdig, eller er du mere sådan en, der får mange input og altså idéer, som man sådan enten kaster oven i hinanden eller arbejder med sideløbende? Men problemet er, at det er jo ikke rigtig idéer, jeg føler, jeg får. Så man kan ikke sige det på den måde sådan helt, men det er mere sådan længsler, der kommer, som sådan, som jeg længes efter så meget at se, at jeg, og i, at det ikke, man kan sige, selvfølgelig er der et end result, der er et resultat, som jeg længes efter, at den udføres. Men selve det at komme til resultatet, er faktisk så stor en glæde, så jeg har sådan ikke travlt med at udføre en idé. Eller sådan, nu skal det her kunstværk være færdigt. Overhovedet ikke. Det er, jeg kan bare mærke, okay, nu kommer der en ny længsel, nu går vi ind i den proces, og så nyder jeg den faktisk hele vejen til døren. Og derfor kan jeg godt have flere processer samtidig. Jeg kan sagtens lave 5 værker på samme tid. Men jeg er meget grundig med hver længsel. Og det lyder også, som om der ligger en etisk fordring i det her med at skabe. Altså du siger, at det er selvfølgelig, det er ikke bare noget, man gør for at lave en udsmykning. Det er noget, man gør, fordi man ligesom gerne vil enten manifestere noget i verden, eller forandre noget i verden. Er det også sådan? Altså, ja, fordi selv Matisse, som gik op i at klippe og lege, og det legende menneske, og sådan var meget, kan man sige, ikke interesseret i menneskets traumer på den måde, og sådan noget etik på den måde, men han viste gennem sin kunst så stor lethed, og så stor glæde, og så stor legeløst selv, du ved. Han lå jo syg på sit leje, inden han døde, og malede på væggen med en lang pind, og sad og klippede, indtil han drættede om. Og det gjorde han jo kun for ligesom at
fordi han virkelig mente, at han havde noget at skulle sige med, at mennesket var, kan man sige, lejende og fri, hvis det ikke ligesom blev overskygget af for meget andet. Og det er jo et smukt legacy, ligesom at efterlade. Jeg vil nærmest sige, at man bare er født kunstner, og så skal man egentlig bare have teknikkerne op på samme niveau, eller hvad man skal sige, og så passer det. Som sine ambitioner eller visioner. Ja, og det kan tage 20 år, det kan tage et helt liv. Der er nogen, der aldrig lykkes, og der er nogen, der lykkes, når de er 23, ikke? Altså det, og det kan man ikke sige, hvornår man lige får de to ting til at passe sammen. Der vil også